Dalgas Avenue, når I fælder masterne til Gadeløse, hvor gør I det? Jamen, det gør vi jo dels for at udskifte de gamle kviksøllamper til nye, moderne LED-armaturer, ja. For at være mere energivenlige, og så for at spare en masse penge. Nå, det er derfor, I graver luftledningerne ned i jorden. Og jeg må sige, at I rydder pænt op efter jer. Sådan en lampe som den der, hvor mange watt går kører den på? Den her, den bruger 32 watt. Hvad så de gamle der? Det er faktisk en 125 watt. Hvor stort et område dækker I så? Vi har skiftet lamper i hele Aarhus Kommune, fordi det er alle de steder, hvor der har siddet kviksøllamper. Så vi kan godt have nogle veje, hvor halvdelen er skiftet, fordi der har siddet kviksøl, og den anden halvdel den bliver ved med at være der, fordi det er nogle natriumlamper. Mm-hmm. Ude på Dalgas Avenue, det var så nogle af de sidste, I satte op derude? Ja, det var det. Ja, busserne skal jo køre, men jeg har lagt mærke til, at I ikke anvender de simple metoder til at få elledningerne ned under jorden. I fører en pind ind under gaden, sætter et plastrør fat i pinden og trækker pind og rør op på den anden side. Og dermed generer I overhovedet ikke busdriften. Altså ifølge dem, der leverer de her lamper, så skal de faktisk først udskiftes om 20 år. Hvorimod de gamle lamper, som vi har der, der kører vi jo ud nogle af dem hver anden og hver tredje og hver fjerde år og skifter pære i de lamper. Er det den façon alle sammen? Eller? Den her, det er Københavnerlampen, som sidder mange steder, og så har vi den her, er der også, bliver der sat rigtig mange op af os på boligveje og på stier. Ja. Det er sådan en, der erstatter de gamle, som vi kalder kuffertarmaturer. Ja. Så dem vil man også i forskellige udformninger se rigtig mange af rundt omkring. Hvor mange watt giver sådan en? Jamen, den her den bruger ca. 32 watt. Nå. Er det den, der kan dæmpes? Den kan dæmpes, og det kan den her også. Det kan faktisk alle de nye LED-armaturer. Der sidder en driver her, som gør, at den om natten bliver dæmpet ned til 50%. 9 timer om natten. Fra omkring kl. 10. Gør I det altid? Det gør vi på boligveje. Der er lovkrav om, at man ikke må dæmpe i signalreguleret kryds. Men ellers så bliver alle armaturen, der er sat op med LED, så bliver de dæmpet ned til 50% om natten. Og det er simpelthen ikke noget, man kan se, medmindre man faktisk står derude og kigger ind på lampen, lige når den dæmper, så kan man se, at der lige bliver sådan en lille fald i lyset. Men man kan ikke se det med de blotte øje, når man går rundt derude. Nu. Til gengæld har man så den fordel, at nu er der så kommet lys i alle lamperne. Hvorimod ved de gamle anlæg, der havde man jo slukket hver anden lampe for at spare penge under energikrisen for mange år siden. Og det gør jo så, at man får en masse sorte huller på vejen, som gør, at det er usikkert at gå der. Og med de nye, der får man jo så et mere jævnt lys og ikke de der sorte huller. Og det gør også, at der bliver en bedre farve, eller der er en bedre farvegengivelse, så man kan bedre se ting, man møder på sin vej, og man kan bedre se ansigter, også hvis der kommer nogen imod en. Hvad siger du om det lys der? Det blinder lidt. Det kan godt blinde lidt i øjnene. Og når du stiger op på de dioder, at de kan godt blinde. De kan blinde? Blinde i øjnene, ja. Er der lige så mange lumen på det her, som der var før? Lamperne skulle skiftes ud til noget, som der svarer til det samme lysmængde. Ja. Dengang, at de var nye? Ja, altså de gamle lamper, ikke ja. Også? Ja. Okay, tak.